Tøsen, hun er ikke klar. Tøsen, hun er træt. Ej, desværre folkens, vi ikke spille i dag. Tøsen, hun er træt. Var det godt, at vi skulle lade hende op, så. Så pyt da. Jeg har fjernet lidt af laggen, så der var ved den by her, faktisk. Eller frame lag, som der også bare har været. En lille bitte smule, men det er ikke fuldkommen perfekt, men altså, jeg gjorde det så godt, jeg kan. Vi skal jo videre i programmet, men først og fremmest er der faktisk noget, vi skal hente. Som vi fik et opkald om sidste gang. Så hvis jeg kan komme ind ad den dør der, så kan vi gå og hente den. Jeg er lige nødt til at smide en Pokémon af holdet først, for at jeg kan gøre det her. For ellers kan jeg ikke gøre det. Så midlertidigt sætter jeg lige fisk af. Bare midlertidigt, han kommer tilbage lige om lidt, bare roligt. Vi skal bare lige hente noget. Vi skal have noget herovre i shoppingcenteret. Nej, vi skal ikke have nye kjoler. Vi skal have snakket med ham her. Længe siden, Rasmus, jeg har ventet på dig. Det her er fra professor Elm. Tingen er, hvordan skal man sige det? Det er nemlig sådan, at vi gerne vil have til at tage dig det her æg her. Så vi får et æg, som vi så kan udklikke på et tidspunkt. Jo. Men ja, altså, det er jo også på en måde en ny Pokémon i et nyt område, jo. Nogen vil betragte det som en Pokémon, man får i det her område her, i den her by her. Og nogen vil betragte det som en Pokémon i et område, hvor det er, man udklikker ægget. Oh. Det er en clown, what the fuck? Ej, seriøst, men helt seriøst du. Jeg elsker de her kimono girls, de er så awesome. Jeg ved ikke, hvorfor jeg så holder så meget af dem, men jeg synes bare, de er pisse fede. Mio Mai, det æg må være. Ah, se, så det var specifikt af Mr. Pokémon. Fra Mr. Pokémon til Professor Elm, som så fik det fra Professor Elm til et grej. Nu forstår jeg. Det æg er i sandhed et vigtigt æg. Du må tage dig meget godt af det for mig. Er det forstået? Jeg stoler på dig. Det var jo slet ikke mystisk overhovedet, det der. Men helt seriøst, jeg elsker de der tøser der. Jeg synes, de er så fede. Måske er det bare det der japanske, der er ind over det, og alt det der, men jeg elsker dem bare helt seriøst. Jeg skal giftes med dem i morgen. Til dem, der ved det. I er alle sammen inviteret til bryllup. Så ja, vi fjerner lige ægget. Som er ikke der, kom nu. Så der sammen, det er lige herinde. Det her æg her, det må vi udklikke, når der er en gang får brug for det. Hvis det er, jeg ved ikke om det er randomized også her i, jeg aner det faktisk overhovedet ikke, fordi at hvis ikke det er randomized det her æg her, så er det blevet til en Togepi. Fordi at da vi spillede Emerald Nuzlocke, det fik vi også et æg. Men det endte ikke med at være randomized. Så derfor er jeg ikke sikker på, at vi også vil være det her i. Det er jo ikke til at vide, men altså, jeg giver ikke til at bruge tid, på at udklikke det æg der nu. Så ja, vi lader det bare være, som det er inde i boksen nu, så hvis vi får brug for det, kan vi altid udklikke det jo. Så lad os komme videre i programmet jo, og jeg gemmer lige, fordi det skal jeg gøre så ofte jo. Igen det der med usabil, emulator og det der, at vi kommer. Eller Ylf, at vi kommer ned af det. Jeg også må score damer, jeg scorer altid damer. Okay, du er her ved fanget fisk, så vi kan ikke få nogen Pokémon her desværre. Hvad ved du, gamle mand? Vent, hvorfor er du så travlt? Du har nogle gode Pokémon der. Du må forvalte det træning, du gav omkring Violet City. Træningen til gym må have været specielt hjælpsomt. Som en souvenir fra Violet City, så skal du tage den her. Det hjælper dig, eller det forøger dine kræfter og kras. Angreb ting, ja. Miracle Seed, som jeg lige sagde, det forøger græs angrebs power. Og ja. Skal vi lige bøvse. Men og igen, ingen Pokémon vi kan fange her desværre. Og der er en træner lige der. Som vi skal kæmpe imod, og tøsen er i et meget højt level, så jeg tror vi skal bruge på at tage en fisk op, faktisk. Det sker, jeg lige fra aftensmad, så jeg er totalt sur opstået. Så vi træner fisken op ved at skifte ham ud, og så skifter vi tilbage igen til en anden Pokémon for at kunne træne ham på den måde. Jeg har ikke set det her omkring før, så du tror garanteret, at du er ret sej eller sådan noget.
Youngster Albert. Han har en English score. Fedt. Ej, jeg elsker fisk. Nå. Lad os skifte ud. Det er en klæskegård. De kan være farlige, sådan nogle. Jeg tænker måske 6 af dem. Hvad har du angrebet nu? Nå, de hjælper desværre ikke så godt, så 6 af dem er nok ikke så gode. Det skal garanteret... jeg tror, det skal være tøsen. Eller neller. Albert tøsen. Tøsen ved alligevel, at man tæsker folk. Hvor højder bryllup? Det gør jeg... hvor skal jeg holde bryllup henne? Jeg ved ikke engang, hvor jeg skal holde bryllup henne. Det er nok lidt dumt af mig. Jeg spørger mig en forlod senere. Hvor holder bryllup henne? Det er nok en god idé, hvis jeg ved det jo. Sådan, tøsen! One hit KO. Også en ting, jeg kan lade mærke til, at jeg lavede en fejl, mens jeg redigerede videoerne. Jeg kom til at skrive tøsen med Z i spillet. Men... ham, som fik lov til at navngive tøsen, han havde selv skulle tøs med S. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skrev det med Z. Det må nok bare en vane, men altså... fordi jeg er så vant til at skrive tøs og sådan noget med Z, og alle mulige ord med Z og alt muligt. Så er det nok bare en vane, jeg kom til at gøre det. Men når vi kommer til en by, hvor vi kender navn og sådan, det vil jeg hurtigt til S igen. For nu i siden, lige der, der står det med S. Og det var bare mega forvirrende, så det skal vi lade op på et tidspunkt. Mega sej. Ej, Patrick, det er kun med andre. Jeg er ikke sej, du er sej. Flamepearl. Den kan... fisk heller ikke slå. Fisk ikke gør en skid. Så vi skifter ud til... hvad skal vi skifte ud til? 6 aben? Nej, 6 aben. 6 aben skal have 6 maver. Det burde den teste at tage. Ej, det kommer til at tage noget tid. Kom så, 6 af dem. Det er klart, vi er snilt, det her. Bare en til. Jeg tror, den skal bare skære en. Den skal bare spare en til. Kom så, en til. Yes! Og fisk er level 7! Jubi! Stadig ubrugelig. Du er stærk. Ja, jo tak. Smiley døde for længe siden, til jer som ikke ved det, altså. Ja. Den døde. Jeg kan ikke engang huske, hvordan den døde, men altså, det må I se på YouTube, hvis der er I kan klippe det jo. Så, prøv at se, hvordan fisken følger efter mig. Den flopper bare løs på jorden efter mig. Blub, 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 blub. Det er kæmpe stor dogface. Eller fishface må det være. Hvad fanden er repel? Åh, hvad har vi så her? Dragonair! Hey, det er Pokémon! Og Emerald er også lukket af. Nå, vi skal nok skifte ud, fordi jeg tror ikke, fisk kan løbe væk fra... den der... Dragonair. Sådan der. Gå lige udenom, for sikkerheds skyld. Og gemmer. Så er du endnu kage. Nå, vi lader bare fisken blive ude foran, så han kan få noget training. Pardon, Pokémon-paddle? Jeg snakker lige i telefonen. Åh, så byt da. Jeg accepterer din udfordring. Spiller du på konsol eller PC? Man kan ikke spille Pokémon på konsol. Man kan kun spille det på... wow, Fioni! Men man kan kun spille Pokémon på... en DS, eller hvis man henter det på en emulator på computeren, så er det her PC, jeg spiller på. Men nå, Fiona, det er en legendary, som vi kan se. Og det sjove ved Fiona, det er faktisk, hvis I tager I'et i dens navn, og rykker det hen til starten, så står der iPhone. Coincidence, I think not. Nå, det må være en ellers job, tror jeg. Slå den ihjel. Det er ikke fordi Fiona stadig er forfærdelig farlig eller noget egentlig. Det er en legendary, jo. Du er på stor rejse. Lad os være venner. Nej, jeg gider ikke være venner med dig. Du er klam. Lugter.
Rasmus, udfordring til dig. Du kan ikke sige nej, hvis 6 af dem dør, så skal du købe en PS4 og PS Plus og GTA 5 på PS4 til mig. Det har jeg godt nok ikke råd til. Så skal jeg være hjemløs, hvis jeg skal have købt det til dig. Så det kommer ikke til at ske. Ja, der er ikke noget mere. Nå, vi skal blive til Nilla igen, bare fordi... Fisk ikke kan stikke af for sådan en. Det kan Nilla heller ikke. Okay. Hold nu op. Hold nu op. Så må Nilla også lige til sig. Nå, det er fordi jeg rappede det derfor. Det er derfor, jeg kan stikke af. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Vi fortsætter bare. Endnu en! Amaldo! Hold op, man. Jeg elsker Amaldo. Jeg har en i min Alpha Sapphire. Jeg spiller det igen. Ja, jeg skal bare til tøsen. Og tisse lidt på den. Jeg kan ikke lide. Jeg kigger helt meget over på min anden skærm, fordi at, det er der, jeg har spillet åben. Men jeg vil gerne kigge på mit OBS. Fordi der har jeg også hele designet klar. Jo. Men nu er jeg lige skiftet lidt, så jeg kigger mere ind mod cam. Nå, lad os lige gennem lidt igen. Fiskedutter! Var det en Nintendo 3DS i tyrkisk blå? For jeg har en i tyrkisk blå. Ja, den er tyrkisk blå! Eller, den er blågrøn tyrkisk. Man kan godt kalde den. Ja, det er nok sådan en tyrkisk blå, du mener for. De er ret typiske sådan nogle her. Jeg fik den for mange år siden af min daværende kæreste. Og sagen, jeg blev glad for den dengang. Jeg vidste ikke, om hun havde penge til at bruge. Eller havde penge til at bruge på sådan en dengang ny spilmaskine, men tænk, det var dejligt af hende. Jeg synes bare, vi skal løbe ind i kampen her. Mine Pokémoner. Frisk fanget Pokémoner. Det er en spinder. Den kan den nok ikke, heller ikke slå. En fisk kan ikke slå nogen. Hvornår det er det? Jeg frister til at få et syge fugl, men jeg tror lige, at det ellers kan være en grå windbreak. Break some winds, you know. Han kan ikke engang heller gøre så meget. Måske var det en dum idé at skifte til... jeg tror, at jeg skifter ud igen. Windbreak er ikke lige den bedste, det her, tror jeg. Og så skifter vi til tøsen. En, der bare kan tegne for det over her. Og en dugong! Dugongong! Den vil jeg ikke rigtig risikere noget ved, så jeg skifter den ind ud med det samme. Og growler lidt. Og flinch! Sådan! Du styrer, Neller! Så fantastisk! Og level 12! Det er dejligt! Giv mig lige igen! Jo, jeg går op og... Nej, der er et Pokémon Center lige hernede faktisk, som jeg kan lade ved. Hvis jeg kan komme udenom alle trænerne. Det ville være fantastisk. Nej, men han drejer ved. Nej, han går ikke! Jeg troede lige, han drejede i mønster. Pisse, mand. Vi må prøve at gøre vores bedste i hvert fald. Flaffy! Den tror jeg godt, at 6 af dem kan slå. Ja, må den kan det. Fordi den er jordtype. Jeg tror ikke engang, jeg har den. Jo, jeg burde faktisk nok på grund af det der critical. Nej, ikke helt. Critical igen, please. Ej. Den er tackled. Nu kan jeg ikke lave andre, gøre andre angreb på den nu. Tykkefugle kan jeg da overleve. Kom så, tykkefugle. Så tæsker du den også jo. Sådan, tykkefugle! Og 6 af dem fik Water Gun. Endelig fik et andet angreb, end bare måtte slappe. Det bliver overlevet for den omgang. Og her var Pokémon Center. Ind og lad op. Fedt, Patrick. Det er sgu dejligt med sådan en 3DS, det her. Selvom jeg vil hellere gerne have en XL, fordi at jeg har store hænder. Den kan næsten ikke være på 3DS'en, mine hænder der. Jeg spiller helt dårligt på den, og får helt ofte ondt i fingrene. Nå, så går vi lige op heroppe igen. Træner videre og gemmer, selvfølgelig. Jeg vil lade spinde i vandet, det ved jeg ikke. Spinde er også meget sær. Den ser fuld ud, det er halvdelen af tiden, den er ude jo.
Eller ikke halvdelen af tiden. 100% af tiden. Og jeg fortsætter bare. Wow! Fik mig til at miste den fisk! Undskyld! Justin! Åh, han er minen! Som heller ikke er særlig godt mod fisk, men intet som helst er godt mod fisk, for fisk ikke gør en skid! Som jeg har sagt 20 gange efterhånden. Sådan. On water gun. Og fisk level 9. Jeg tror først, at level 15, 16 eller 17, den lærer tackle fisk. Lotat. Jeg skal blive til fisk igen. Jeg kigger altid på den forkerte skærm, altså. Lige før jeg rykkede rundt på mit vindue sådan, at jeg rykkede spillet herover. På den her del af skærmen i stedet for det var herover lige før. Men nu kigger jeg herover igen. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det kan være, jeg skulle prøve at rykke den herover, så kan det være, at jeg kan holde øje med den her kun. Sådan der. Nå, hvem skal seks... Lotat. Det må... ikke Windbreak. Jeg tror, at Lotat har Astonish, så det er nok ikke særlig godt. Det bliver tykke fugle. Wow, Earthquake! Nej, tykke fugl, du skal jo ikke helbrede den! Tykke fugl, din... Det var lidt sær nogle gange, tykke fugl. Kom nu, ram! Så er der en tykke fugl! Jeg skal også selv elske tykke fugle, jeg ved ikke hvorfor. Jeg tror, det er fordi, jeg aldrig har brugt en. Og Jirachi, hvad sker der for alle de her legendaries her i? Hvad gør jeg overhovedet mod en Jirachi? Det må være 6 af dem, der skal gøre det. Det er din Steel-type, og... Det er Mudslap godt mod. Jeg elsker seriøst Jirachi, jeg synes, den er så flot. Og sød. Ja, sådan er 6 af dem. 6 af dem er så meget bedre end en Jirachi, en Legendary. Totodile. Jeg elsker Totodile. Jeg elsker alle Pokémon'er. Ja. Nej, den burde ikke have bite endnu, så... Windbreak burde beslå det. Den skal bare astonishes lidt. Dunk. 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 Sådan, Windbreak. Det var Justin. Jeg så også en Paisuk. Godt, at du også kunne være her. Hov, der var stille så en her, vi kan mod. Jeg er virkelig god til at fiske, men jeg er endnu bedre til Pokémon. Hitmonlee. Slap af. Elsker Hitmonlee. Og det gør jeg altså virkelig. Jeg er lidt bange for Hitmonlee, så jeg tror, det skal være tydeligt. Revenge! Slap af! Hitmon... Nej, jeg har ikke noget at helbrede med! Hvorfor købte jeg ikke noget at helbrede med? Åh nej! Det her kan ende galt, folkens. Jeg har intet at helbrede med, hvilket var meget dumt af mig at gøre. Ikke købe noget af det. Og Hitmonlee, den rammer altså virkelig hårdt. Lad os prøve Windbreak. Den modstår jo kampvejenkrigen. Det er godt. Måske kan vi klare det. Det gør ikke særlig meget. Du kan lige holde et par slag ud mere. Eller sådan mere. Sådan! Windbreak går igennem! Mand, du var tæt på det der. Flinch og miss. Det var altså fantastisk det der. Jeg var sikker på, at der var en, der skulle dø nu. Men Windbreaker når igennem og owner den Hitmonlee. Hvor var det fantastisk.
Nej, jeg gider ikke dit nummer. Du lever som en Pokémon er ihjel. Dumme fisker, mand. Åh, det var fantastisk, det der. Jeg elsker bare en windbreak nu. Nå, jeg tror næsten, jeg skal hele vejen op igen, så købe nogle ting, jeg kunne heale med, for det har jeg hårdt brug for, kan jeg mærke. Jeg burde også have nogle gyser efterhånden, at kunne bruge. Åh, så skal vi også lige nu her igennem igen. Ah, det var tæt på. Der var også en fisk. Ah, næsten. Ah, du har også bare en fisk igen. Da. Og vi er oppe og køber ting igen. I Violet City. Da. Hvad er så der? Vi skal shoppe. Mange pokeballs har vi egentlig? Har vi ikke? Har vi 0 af dem? Vi prøver at se. Jeg mente, at jeg havde... Nej, vi har ikke engang nogen pokeballs. Wow, god idé at komme herop og købe det ind for altså. Hvis ikke hvis vi løb ind en pokémon ned i grotten, vi kan gå ned i senere. Så er vi nok gået klip af det jo, fordi at jeg ikke havde købt nogen pokeballs. Fuck, det var godt gået det der. Så et potion vil nok også være en god idé. 10 af dem. Og lidt super potion i nødstilfælde. 3 af dem, 2 af dem, 3 af 2 af dem. Godly an awakening. Hvad er der så ellers af ting her, vi vil jo? Burn, heal, ice, heal, repel, ice. Ah, her tror jeg ikke, vi har brug for andet. Det var sgu da nok tæt på. Vi var lige ved at miste nogle Pokémon'er, og vi var lige ved at kunne klippe en Pokémon, vi kunne fange. Det havde sat mig dumt, der må vi så ikke kunne give den i grotten uden Pokéballs. Er du da helt jammer? Hvornår fanger du en... Jeg fanger en om sådan max 20 minutter eller sådan noget. Når vi kommer ned i en grotte lige om lidt. Jeg kan godt prøve at spille en Nuzlocke, Pokémon Nuzlocke stream, uden at der kommer spørgsmål, hvornår fanger du en? De kommer hele tiden, men ja, de gør også mening, og der er mange, der er her for kun at kunne navngive Pokémon'er jo. Så... Og så gå herned igennem igen. Åh, Swallow! Swallow. Skal blive så tøsen. Swallow kunne sgu være farlig nogle gange. Den skal vi passe på. Sådan. Og... Ej, jeg vidste lige, vi løb ned en her. Jeg tror, det er en mag. Den kan tøsen også lige klare. Tøsen klarer alt. Jeg nødt til den om. Tøsen er sgu... hun er sgu til at stole på. En tøsen her. Sådan der. Prøver vi at gå den anden vej den her gang her, fordi der er jo to veje, man kan gå ned til det Pokémon Center. Man kan også gå den her vej her, hvor der så er en enkelt træner, man kan kæmpe mod, og lidt græs selvfølgelig. Så, der var der Maldo mere. Ikke 6 af, du skal. Sådan. Easy. Og alene træner her. Vi kan mod. Altså der. Det er glemt. Helt andet. Roland. Og han har en svævende Kabuto. Og en snyder. Jeg vil også have en flyvende Kabuto. Nå, hvad kan vi gøre med den? Der må være 6 af dem, tror jeg. 6 af dem må være meget afhængig af den her. Det her øjeblik her, må jeg sige. Det er ikke særlig godt det her, faktisk. Kabuto, den er absorb. Hvad laver der Kabuto ude med absorb? Prøv Windbreak igen. Windbreak er vores store held, jo. Hvad er man bruger Astonish? Håber på, det hjælper. Astonish plejer jo, at det redder os jo fra en Hitmon lige af. Det var også ret fantastisk det der. Jeg ved ikke, hvor meget om I indser, hvor fantastisk det var det der, at...
Windbreak reddede os fra den hitmon lige der. Det var altså virkelig fantastisk. Giv mig den der. Ej, var så tæt på. Hey, Venusaur. Goddag. Hvad så det her? Det må den ellers lige slå. Åh, one hit KO. Neller skulle lige glæde med en Venusaur. En kæmpe stor Venusaur. Det er ingenting. Den slæber, den dræber lige med en, en headbutt. Ah, kan vi fik også en Great Ball her. Det kunne vi så også have fanget en Pokémon ved i grotten. Måske, jeg ved det ikke. Så skulle vi være heldige. Gå nu væk, Dragonair. Det kan Neller også slå. Jeg er kun for at holde øje med sex herhjemme og for at hygge mig. Jamen, det er jo også meningen, man skal hygge sig her jo. Derfor jeg streamer jo, for at vi alle kan komme ind og hygge sig sammen med mig jo. Og skabe godt fællesskab og sådan noget jo. Hvad skal man skrive for at få lov til at navngive nye Pokémon? Terminal 9 hypnosis. Når vi render ind i en Pokémon, så siger jeg til jer, at I skal skrive et tal med midt af 100. Og så når vi har fanget den Pokémon, og den grad det er blevet navngivet. Wow, ingen kan lave hypnosis. Når sådan den Pokémon er blevet fanget og klar til at blive navngivet, så vælger jeg et tal med midt af 100 inden for Rainer.org. Og det tal, der så kommer tættest på, at dem, der er blevet skrevet i chatten, er jer. Og så får lov til at navngive et Pokémon, de har fanget. Og så bliver det. Vi ses, Patrick. Tak, fordi du gad at gik forbi. Hvad er ham overhovedet at sige? Han er ikke engang en træner. Hvordan kunne du ikke tænke dig den her lækre, sunde slowpoke-tail lige nu til den der pris for kun 1 million pokedollars? Du vil have den her? Ej, det er ikke penge til desværre. Vil du ikke have den? Så smurt med dig. Shoo. Okay, fint. Åh, den her vej. Plejer der at være en ting, men det er det så ikke den her gang. Det plejer at være det. Eller, nej, det var blevet lavet om, kan jeg huske. Eller kom lige i tanke om. På bestemte dage står der faktisk en person der og giver en ting. Jeg tror det er torsdag eller sådan noget. Men det kan godt være det er blevet lavet om eller sådan noget. Eller ikke er torsdag, jeg ved det ikke. Det er desværre svært, når vi kun spiller på onsdag i det her spil her. Men jeg tror kun der er én træner mere vi skal forbi. Så kommer vi ind i grotten til at kunne fange en ny Pokémon. Alt det som alle folk har ventet på jo. Og her er træneren. Og vi lader bare Magikarp her foran, ja. Det er emblem. Det er fra Violet City. Slog du Forkner? Du er lige banden, hvor jeg gjorde. Birdkeeper Peter. Og en Kakuna. Hvis fisk havde et angreb, havde jeg nok prøvet at forsøge at slå den Kakuna med fisk, men det har fisk desværre ikke. Det bliver Windbreak. Om jeg læser en kommentar. Jeg synes ikke, jeg har set noget fra dig, Dansk Gameplay. Jeg ved ikke. Jeg har ikke set dig sige noget, som jeg sådan skal svare på, altså. Jeg koncentrerer mig jo mest om at spille, jo, så det er ikke altid, jeg lige kigger efter, hvad det er, folk de skriver i chatten, men altså. Hvis der er noget, som der skal svares på, som jeg gerne vil svare på, og som jeg ser, så svarer jeg jo selvfølgelig på det, men altså. Jeg svarer i hvert fald så godt, jeg kan. Og jeg er ked af det, hvis jeg lige går glip af et svar eller sådan noget. Tykke fugle gør Grand Spiro. Ej, hvor fedt, KB-pigen. Hvad arbejder du med? Det er så hyggeligt. Jeg synes altid, det er hyggeligt at høre, hvad folk arbejder med, hvis de har et arbejde. Jeg ved ikke, hvorfor. Smirgle. En Smirgle. Den Smirgle kan så have alle mulige angreb. Det kan være skræmmende jo. Vinder den har tænkt sig at kopiere min angreb. Hvor vil den sådan at teste med fisk? Bruger et splash, og så kan den kopiere mit angreb, og så kan kun splash. Men jeg ved ikke, om den allerede har fået. Ej, jeg tror, jeg prøver. Du. Lad os se om. Ja, selvfølgelig. Nu har den kun splash.
Jeg spillede lige over det hele, men nej, nu har den der Smeargle kun splash. Ej, jeg ødelagde et lidens liv der. Ej, hvor er det synd for den. Det er jeg virkelig ked af, Smeargle. Ej, det er jeg sgu ked af. Ødelagde lidens liv. Jeg har kun splash nu. Jeg skriver dig hele tiden, du læser kun de andre. Jeg læser ikke alles og andres hele tiden. Jeg læser så godt, jeg kan, altså. Jeg svarer kun mest på folk, som har noget at spørge om sig, eller noget, jeg kan svare på, jo, den fakt, men altså... Jeg kan jo se, du skriver, at... hvad var det helt præcis, du skriver? Jeg vil gerne se, mig spiller ikke navngiver, altså. Hvad skal jeg sige til det? Dejligt at høre. Desuden så handler det jo heller ikke om at blive... At få sin beskeder læst op, jo. Det er selvfølgelig rart, men altså ikke det, det handler om, altså. Hvis du er her bare for, at jeg skal læse din besked op, altså, så keder jeg skuffe dig for, altså. Det har jeg ikke tid til hele tiden at læse. Og du arbejder i Netto. Nå. Altså, det er et arbejde alligevel, jo. Jeg ansøgte til Netto engang for mange år siden til et fritidsarbejde. Jeg fik sgu ikke jobbet. Eller jeg hørte ikke fra dem.